I dag i studiet en komiker, der udgiver en bog nummer 2, fordi nu er han også blevet en form for fancy forfatter, og nogle andre komikere, der er på tur i øjeblikket, alt det og intet mindre i Brian Mørk Show. Mit navn er Brian Mørk Show. Ej, det er det ikke, men noget af det er mit navn. Brian Mørk og et show, det er det, vi sidder og laver lige nu. Du er selvfølgelig fast lytter, du ved ikke, hvad der kommer til at foregå. Du kender det hele, jeg behøver ikke at forklare det. Du har en Brian Mørk Show manual liggende i skuffen, og du har læst den mange gange. Du ved præcis, hvad der kommer til at ske. Jeg har nogle spændende gæster i studiet, det har jeg altid. Denne gang er de lige så spændende, som de plejer. Nogle af dem er måske mere spændende, end de plejer. Jeg kan lige sige med det samme, hvem de er. Det er velkommen til dig, Geo. Skal vi starte med dig? Tak. Og velkommen til dig, Martin Nørgaard. Hej. Mikkel Klintorius, hej. Hej. Der er jo altid en grund til at hive folk ind i studiet. Det er jo ikke nok bare at være cool og fed og spændende. Man skal jo som regel have noget, vi kan snakke om. Og du var den første, jeg spurgte, Geo, om du gad at komme i dag. Og det er fordi, nu sidder du sikkert derude som lytter og har set tv de sidste par dage, og så ved du, at Geo han har været i alle tv-programmer i løbet af den sidste uges tid, ikke? Har du været i dem alle sammen? Ja, det har jeg faktisk. Ja, det har du. Jeg synes, jeg har set dig i alting. Jamen, det er også rigtigt. Station 2, det hele. Hammerslag, hele lortet. Ja. Krejlerkong, du er med i det hele simpelthen. Ja. Og det er derfor, du er med, ikke? Du er, det er et rekordforsøg. Og det hele handler om, at du udgav for et par år siden en bog. 4 år siden? Et par. Okay, 2 gange et par. 2 gange et par, ja. 2 gange et par år siden udgav du. Er det 4 år siden allerede? Ja. Så det har taget dig 4 år at skrive den nye bog? Ja, 5 år faktisk. For altså, troede du, at du har inviteret ham ind nu? Den er bygget over de sidste 5 år. Nå, okay. Fordi den første handlede om, at du fik det der kræftpispjat. Så vandt du over kræften, ikke? Ja. Og så handler den nye bog om, hvad man laver efter, man har fået kræft. Ja. Prøv at sige det ganske hurtigt, for vi skal ikke gå i detaljer med den. Den handler om, hvad man laver efter, man har fået kræft. Og jeg ved, at du spillede tennis i går aftes, for eksempel. Ja, det laver man. Så det er en af de ting, man kan lave efter, man har fået kræft. Det må så være 3'eren. Okay, fordi nu har jeg udgivet den, så nu er jeg ved at tage noter til, hvad jeg så laver efterkræft. Så vi ved, der er tennis med i bog nummer 3. Yep. Bog nummer 3 handler om, hvad man laver efter, hvad der spiller tennis. Ja. Kræft og tennis. Ja. Sådan et kapitel om at strække ud. Men hvad, hvis vi skal være sådan, hvis vi prøver at forklare det rigtigt, hvad skal man så, hvad laver man efter, man har fået kræft? Hvad handler den om? At den handler om, hvordan livet ændrer sig efter alvorlig sygdom. Og det, jeg havde jo sådan en et fem års pejlemærke. Efter 5 års kontrollen skulle jeg gerne have været erklæret rask. Ja. Og så derfor tænkte jeg, det var faktisk efter 3 år. Men ja, du ved, som komiker, det ved jo alle. Klintorius og Brian Mørk og Nørgaard, man tager hele tiden noter. Jeg tror, du skulle sige, at man tager hele tiden på, og så du har også ret. Det kan jeg godt genkende. Man tager jo hele tiden noter af alt her i livet. Tragiske ting som sjove ting. Mm. Og lige så tog jeg jo mig selv lige at have taget en masse noter fra mit liv, ikke? Og så kommer det bare bag på mig, hvor meget livet ændrer sig efter alvorlig sygdom. Altså mentalt og fysisk og livssyn og på alle punkter. Og det bliver så til den her nye bog, der hedder Hvad så nu? Fordi jeg var efterladt med følelsen, da jeg blev erklæret rask. Hvad så nu? Det er meget fedt at være rask, men hvad gør jeg nu? Det ved jeg, jeg havde mistet mit hår. Jeg havde mistet min lyst til at sige dyrelyd. Jeg havde lyst til at... jeg var et helt andet menneske. Ja. Og det var ret vildt at stå der. Åh, shit, ikke? Er der nogen, der har fortalt dig, fordi du ændrede jo ret meget stand-up-stil, efter du blev rask, da du kom tilbage til scenen, der havde du ændret dig en hel del, når du stod på scenen, synes jeg. Ja. Hvor mange har fortalt dig, at de synes, du er blevet en bedre komiker nu? Der er ikke nogen, der er glad, men jeg tror... Fordi nu tæller jeg bare for mig selv. Fordi jeg har haft kraft, så er jeg jo... så tør man ikke sige sandheden. Så er man sådan lidt, vi skal nok ikke sige sådan. Men jeg kan jo huske første gang, første gang, du kom tilbage på CU, og så har jeg set det mange gange sidenhen, der var der bare sådan en slags, det var bare federe at se dig. Det var som om, du blev dygtigere komiker. Nå, synes jeg. Du sød. Ja, det er jeg ikke den første, der har sagt. Jeg vil sige, der har været klager, og det var sådan lige i årene. Du fik kraft, eller hvad? Er folk, der er klaget over det? Hvor du klarede den? Nej, men det var sådan de første par år efter, der var der stadigvæk lige nogle... Jeg appellerede åbenbart, eller det gjorde jeg jo, til teenage-drenge, før i tiden.
Og der sad der nogle gange lige sådan 4-6 stykker op på første række, og så dybt skuffet ud. Og så kom de op nogle gange efter showet, og så sagde de, for eksempel, bliver du vild igen? Og så sagde jeg, nej, det tror jeg ikke. Øv. og det er måske, det kommer jeg jo godt tage som klage. Men, men man spørger mig noget, blev du ikke også lidt fanget i den der karakter på en eller anden måde, fordi det skulle blive vildere og vildere hver gang, ikke? Mm. Altså jeg kan huske, det var nok det sidste, du lavede sådan på fjernsyn, hvor du, det sidste stand-up DK, hvor du fik, altså du fik lavet et stilas sat ind, og skulle crowdsurfe, hvor du hopper ned fra 4 meter og sådan noget, ikke? Hvor man også stod, der sad man også og så det og tænkte, det griner noget sådan noget, men hvad fanden gør du næste gang? Altså du, på et eller andet tidspunkt, så må man jo også bare tænke, ja. Men hvorfor bliver du træt af det? Så, men det, jeg hører Mikkel sige nu, det er, at... Du er Eddie Vedder, altså. Det, det, jeg hører dig sige, Mikkel, det er, at, du synes, altså, at det var et rent held, at Gio han fik kræft. Fordi ellers var det gået galt. Nå, på jeg, et tidspunkt. Det ved jeg da ikke, men måske så kunne det godt være, at du var kommet frem til, at det ikke holder... Altså, du ved, at den stil der måske på et eller andet tidspunkt havde en naturlig siger, kræften, ændring på et eller andet tidspunkt. Kræften var en form for manager, synes jeg, vi skal stoppe med. Nå, men i hvert fald så synes jeg helt seriøst, at du er blevet en dygtigere komiker, fordi du lavede jo sjove jokes dengang, men det er bare, at dine jokes var blevet, for det første er blevet dybere, og så er de bare blevet federe. Altså, det er en større glæde i at se dig optræde nu, end der var dengang. Nå, er du sød. Tak skal du have. Men har, altså, for, er der bifald fra jer to? Er jeg galt på den? Nej, jeg er enig. Jeg nyder jo, altså, der hvor jeg er nu. Jeg nyder også der, hvor jeg var dengang. Men dengang var jo mere sådan en... Det stand-up, jeg lavede de første, måske 6 år, var jo sådan en modreaktion, derfra, hvornår breaket her i 2000, ikke? Var det med DVD'en? Nej, det var sådan, du ved, da jeg vandt jeg DM, og nå, jeg sådan fandt min stil, hvor jeg ville hen. Og det var jo sådan lidt en modreaktion mod, så siger min kæreste, at min røv tyk i de her bukser, og jeg var ved at brække mig over, du ved, sådan noget, ikke? Dengang. Nu synes jeg, det er hysterisk måske. Nå, men jeg var bare et andet sted i mit liv. Ja, ja. Og jeg var på uni, og jeg gik meget op i postmodernisme, og det fragmenterede. Og jeg synes, det var fascinerende at få folk til at grine af noget, de ikke vidste, hvorfor de griner af det, ikke? Så det var derfor, jeg lavede jokes, der ikke gav mening. Ja. Og så opdagede jeg jo det der med, at man kunne sådan... Folk kunne sådan blive chokeret, hvis jeg lavede nogle vilde ting, fysiske som lyde. Men det der jo, det virkede for mig dengang, fordi folk ikke vidste, hvem jeg var. Så når jeg tager godt imod Geo, så kom der en langhåret fyr ud og svedt, og der råbte og skreg. Og folk sad lamslået, når jeg gik af scenen og tænkte, hvad fanden, hvem var det, hvad fanden var det? Men da jeg så måske blev mere kendt, så vidste folk jo, så var det jo, så var det jo ikke en overraskelse element mere. Så derfor, som du siger, Klintorius, der skulle det være vildere og vildere, ikke? Og til sidst, så manglede jeg jo bare at skyde hovedet af mig selv. Det er rigtigt. Og det er ikke en løgn. Det havde været, det havde du været nødt til på det sidste. Det var presset. Ja? Det var jo der, men sad du der, før du fik kræft, var du ikke også kommet til et punkt, hvor hver gang du skulle til at lave noget nyt, tænkte, hvad fuck gør jeg nu? Jo. Så altså, du har overvejet, om man kunne skyde sig selv lidt i hovedet og overleve, bare for at lave den? Jamen det var jo sådan, hvis jeg ikke blødt, når jeg gik i scenen, så synes jeg også, det måske ikke være så fedt et show, eller jeg har jo brækket armen, og jeg har brækket ribben 3 gange på scenen. Hvad? 3 gange? Og min ankel, og du ved, det var jo sådan noget vildt noget til sidst. Hvor mange mikrofoner vil du sige, du har ødelagt i din karriere? Ved du hvad, jeg ødelagde lige ind til et foredrag forleden til foran nogle læger. Men det var ikke... Det var fordi, jeg imiterede sådan en situation, hvor min sygeplejerske kravlede ind gennem nødlemmen, fordi jeg var kollapset ind på toilettet, og så kom jeg sådan kravlende med mikrofonen, og så slog jeg ned i jorden. Lige stille var, så faldt den bare fra hinanden. Og så tænkte jeg, okay, vi er ikke helt slået på det der. Så kastede du det ud for et stillads. Ja, så kastede man. Jeg vil lige sige, jeg fik ikke bygget det der stillads. Nå, okay, det var der. Det var et kamera-stillads, der var der, som var meget højt, som jeg så og tænkte, det kravler vi op i. Shit. Det var vanvittigt. Jeg var der den aften, jeg optog stand-up.dk samme aften som dig. Ja. Og vi sad der bagved og tænkte, fuck, foregår der med Geo? Jeg var jo vanvittigt. Kan de overhovedet fange ham med kameraerne der egentlig? Eller er han i en blind vinkel? Jeg var så bange, da jeg rammer hænderne, ikke? Hvor højt op var det? Det var mange meter. Altså, jeg husker det også som om, at det var sådan... Det, altså, det er 2,20 op i luften, men det er jo meget, når man står deroppe samtidig. Jeg kan også huske, det var sådan meget... Nu husker det som om det er, fordi det er så set. Men jeg husker det som om, det var sådan meget rock'n'roll stemme. Du står der, vi skal gøre. Og så var der ligesom, du ved, så var ligesom lidt for lang tid fra du hoppede, fordi du skulle lige være sikker på, at der ikke var nogen, der kom til skade. Og så kom jeg op lidt tæt på. Okay, jeg tager lige til. Okay, jeg så ud. Og så hopper jeg, og så bliver jeg... Så rammer jeg deres hænder. Men folk er ikke helt med på den, så jeg fortsætter bare ned igennem dem, ikke?
Og jeg er 10 cm fra det her betongulv, stopper jeg. Der er der så åbenbart nogen, der tænker, vi må hellere lige... Prøv kæft, hvor er jeg bange. Jeg kunne huske, jeg kom ned backstage og sagde, hvad fanden skete der? Jeg var ved at dø. Jeg var død, hvis jeg havde fortsat, ikke? Men du var ret, ja. Men det var lidt det, jeg var fanget i, synes jeg, tror jeg. Og så gik jeg sådan, hvordan tager man springet fra at gå fra at lave det, jeg havde lavet i 12-13 år, til, hvad sker der lige for min kæreste, tror jeg? Altså, og det kunne man bare ikke. Men det kunne jeg også, fordi jeg blev nulstillet på den måde. Nå, men det du laver nu er jo heller ikke sådan noget med din kærestes røv. Det er jo bare noget andet, ikke? Nej, men du ved sådan noget... Situationer for ens hverdag. Får man så ikke bare et nyt publikum? Altså man skifter ligesom de der drenge ud, der gerne vil have, at du skød dig selv i hovedet. Helt, og så kommer der nogle andre. Helt, og så går det bare fint. Nu er kvinder på min egen alder. Ja. De kan godt lide mig nu. Ja. Det er ret syret. Det er jo perfekt. Jeg sad forleden i aftenshowet, i et af de der mange tv-programmer, jeg havde med. Og så tv, de kan jo godt lige knække en, når man udgiver sådan noget om følelser. Det er da et helt stort mål. Og så prøver de først at knække mig med min datter og vise nogle billeder. Ja, men jeg holdt igen. Og jeg tænkte, ej, jeg klarede frisag. Det knækkede mig ikke. Så vi har lige et interview her med din kammerat. Som er så, han er ikke kendt. Believe it or not. Ja, jamen det er rigtigt, jeg har venner, der ikke kender det. Er det Brian? og så sagde han bare de sødeste ting om mig, og sluttede af med at sige, og ved du hvad, jeg synes virkelig, du er det bedste menneske, jeg kender. og så løber lige nogle tårer, og jeg sådan, ej, nu er okay. Og så næste dag, så laver jeg interview med Fyns Stiftstidende, og så går vi ud og tager billeder på strøget. Og så siger de, har dit publikum har det ændret sig, siden du skiftede stil? Så siger, jamen det har jeg nu det. Og så kom der bare mens vi gik ned og strøget, den ene modende kvinde efter anden til, jeg så dig i går i aftenshowet, hvor var det rørende. Der kom sjovt nok ikke nogen teenager med bumser og sagde, hvor kæft, det var fedt, du græd. Min ven, han sagde, du var et dejligt menneske. Hvis jeg lige må fortælle en gang, hvor jeg var bange, hvor vi lavede noget sammen, der og mig. Fordi du var gæst i Brian Mørk Show for 7 år siden i tv-programmet. Og jeg tror, den anden gæst var Michael Carø eller sådan noget. Ja, ja, ja. Det er et godt match. Og det var meget skægt, men til sidst, programmet ved at rulle ned, og så, du skal jo have en eller anden finale i programmet. Du skal jo vise, at du er den gale geo. Så du går ud og tager en 20-årig pige fra publikum og hiver hende ind på scenen. Og så begynder du at rulle hende ind i gulvtæppet fra scenen. Det kan jeg og det godt er huske. Et kæmpe gulvtæppe, som du ruller hende ind i helt, og hun er gemt væk derinde. Og jeg står og tænker, hun kan da ikke få luft. Hun kan jo ikke få luft ind i det tæppe. Og hun har jo sagt, hun turde ikke at sige nej jo. Ej, nej. Det var på tv, og det var Geo, der gjorde det. Ja. Så jeg er nødt til at virkelig hurtigt få rundet det her program af, fordi jeg tænker, det kan være, hun dør. Altså, hun er jo død, hende pigen derinde. Jeg var seriøst rigtig, rigtig bange. Og sådan, ja, tak så for... lå hun jo ind i gulvtæppet. Vi kunne bare bære hende ud tilbage. Direkte i havnen, mand. Så det var hurtigt til. Tusind tak til Geo og give en hånd til Michael Garrøg. Tak for i aften. Vi har kun optaget 10 minutter, Brian. Skal vi ikke? Ja. Ej, det er lige meget. Ja. Det er også, hvis man dumper det der lige i det gulvtæp i havnen, ikke? Man finder aldrig ud af, hvem der er. Der står Brian Mørk på gulvet. Kan vide, hvem det kan være. Der er masser af Michael Carøs hår i, altså. Det er helt perfekt. Nå, men bogen hedder... hvad hed den til dig? Hvad så nu? Det er jo lidt den følelse, jeg var efterladt med. Ja. Jeg har læst den første bog, den er, jeg ved ikke, om I har læst den, I to. Den er rigtig, det er en rigtig fed bog. Jeg vil gerne læse den næste også, det synes jeg, man skal gøre også. Er den i butikkerne nu, alle steder? Ja, den kom i mandags, du. Og ligger næsten i top af bestsellerlisten. Jeg er overgået af Hella Juf og Peter Bastian. Peter Bastian, han er lige død, desværre, ikke? Ja, så han har ingen glæde af det. Så det kan du konkurrere mod. Han har ingen glæde af det. Og Hella Juf er jo så tæt på, ikke? Så det kan du ikke. Så nummer 3 er fint, synes. Nå, jeg. Det er i næste uge, at ser det bedre ud, tror jeg. Hvor meget... Må man spørge om det? Om hvad? Nå, men det er bare, fordi vi aner ikke noget om bogmarkedet. Nej. Hvor mange bøger sælger man, når man er deroppe? Ja, men det er meget godt at spørge. Altså, sådan nogle krimier og sådan noget, ikke? Sådan en Vivica Holst, hun kan jo godt sælge 80.000, for eksempel, ikke? Hold, det er meget godt. Man siger med sygdomsbøger, som min jo kan, man kan sige. Der er en genre for det, simpelthen. Ja, men det er der, fordi... Det er faktisk meget sjovt, fordi man siger, hvis de sælger over 3.000, er det rigtig godt. Fordi folk, altså hvis du udgiver en bog, eller siger en skilsmissebog, som alle bliver skilt, eller en kraftbog, alle får nærmest kraft, ikke? Mm. Men det er folk, der har stor berøringsangst omkring det. Så hvis den sælger over 3.000, så er folk meget begejstret på forlagene. Så du ved, at den er solgt over 3.000? Eller?
Nej, jeg ved ikke, hvad den specifikt. Okay, men det går godt. Men, ja. Apropos det, nu siger jeg lige en sidste. Jeg hørte en interview med en meget, meget kendt kræftforsker her for nylig, som sagde, at det med, at så mange mennesker nu om dagen får kræft, flere mennesker, end der gjorde i gamle dage, det er et positivt tegn. Det er en god ting. For det betyder bare, at vi har klaret alle de andre sygdomme, vi plejede at dø af før. Ja. Så er det bare, fordi folk de lever længe nok til at få kræft nu. Så han sagde, at det er en lille solstrejf-historie, at folk får så meget kræft, ja, som de så gør. Så kan man jo lige tænke på det. Men det er vildt, ikke? Ja, det er sgu ret vildt. Men det er jo, jeg snakker også med en testikelkræftskemoforsker, og han sagde, prøv, før i tiden der blev, altså, mænd, det var meningen, de skulle dø omkring 40 år, ikke? Ja, ja. Så det gav mening, at jeg lige skulle have det der omkring 36. Så. Ja. Ja. Yeah. Jamen jeg er glad for, jeg håber der kommer en bog nummer 3 og nummer 4, hvor der står, hvad fanden skal jeg nu, og hvad endnu mere nu, hvad fanden foregår der? Ja, hvad sker der for min cyborg-arm? Sådan nogle ting. Jeg kan godt afsløre, altså to ting, hvad den tredje bog kommer til at handle om. Ja. Den ene, det var tennis, og så skal jeg også beskrive, hvordan jeg var i Brian Mørk Show. Og muligvis var tæt på at dræbe med ung pige, ikke? Det var første gang, du var tæt på at dræbe nogen, tror jeg. Jeg ved ikke, har du dræbt mange mennesker? Ved du hvad? Optager vi? Nej. Altså, jeg har... Ej, jeg ved ikke, hvor det bliver måske forbidt, det morbid der. Nej, kom med lidt af en gammel gave, ikke? Jeg skal lige tænke mig om nu. Skal du bruge lang tid til det, for så kan jeg snakke med Mikkel? Det er virkelig lang tid omkring, om du har slået menneske ihjel. Ja, for de fleste andre har bare sagt, nej, aldrig. Ja. Ej, men nej, vi tager en note, der slår mig på mikrofonen. Det kan da godt være. En lille teaser. Ja, men så vil jeg gerne lige hoppe over til Martin Nørgaard og Mikkel Klintorius. Grunden til, at I er herinde, det er fordi, at du, Martin Nørgaard... Har helt sikkert slået menneske i ja. Helt arrogant, der tænkte du, jeg vil tage rundt i hele Danmark. Ja, og lave et show om det. Og lave jeg vil sige, hvis jeg ikke havde været med som opvarmer på hans tur, så havde han 100% slået menneske. Nej, jeg havde ikke. Det havde du. Jeg har bare brug for at råbe, når jeg sidder i en bil, og man kører i Jylland. Det kender vi da alle sammen. Ja, for du kører rundt i Jylland i øjeblikket. Ja. Det gør I begge to. Ja. Showet er dit, Martin Nørgaard, det er dit show. Ja. Er det ikke show nummer 2, du laver egentlig? Nej, jo. Altså, jeg lavede et show sammen med Elias Ehlers sidste år. Ja, okay. Det er det første, jeg vil kalde et one-man-show. Ja. One-man-show. Hvad i dit sind tænkte, nu skal danskerne simpelthen pådudes mig? Det er bare, fordi jeg er ravne arrogant, ikke? Mm-hmm, ja. Jeg kigger mig selv i spejlet hver morgen og tænker, hvornår? Hvornår skal de have det her? Ja, de har ikke fået nok. De har ikke fået nok. Nej. Det er jo fordi, at det er jo egentlig det, jeg gerne vil lave. Jeg gider, altså, jeg synes, det var fedt at få lov at lave tv, men det var jo et eller andet sted mest, fordi jeg helst ville lave stand-up. Og bare i erkendelse af, at man får ikke lov at lave så meget stand-up, hvis ikke man laver tv. Mm. Så det har altid været det her, jeg helst ville. Så nu var det bare, nu gav det mening, fordi jeg tænkte, nu har jeg været i tv et stykke tid, og det kører, og det går godt, og jeg er blevet... Hvad har du lavet på tv? Hvor vi ruller piger ind i tæpper. Og gør det færdigt, ikke? Så det er ikke livsfarligt tv, du har lavet, nej. Nej, så jeg tænkte, det vil jeg bare gerne. Nu vil jeg gerne lave One Man Show. Er man ikke lidt narcissist, når man laver det her? Jo. Der er vel ikke nogen, der laver stand-up, der ikke har en rem af det der, nu skal alle høre, hvad jeg har at sige. Oh my. Jeg gør det godt for at betale husleje. Du laver 5 podcasts. hvad vil du helst lave, Brian, hvis det var? Være arkeolog eller tegneserietegner. Hvorfor gør du så ikke det? Fordi jeg ikke er særlig god til at tegne, og ikke kan finde ting. Fair nok. Og du havde at grave. Men Martin, må jeg lige spørge noget? Ja. Det, du lavede med Elias. Ja. Hvad var det, I talte om der? Jamen, jeg synes forskellen er, at nu er der ligesom en rød tråd, eller sådan noget. Det, mig og Elias lavede, var mere sådan et, vi vil bare gerne... på tur sammen. Og så har jeg 50 minutter stand-up, og Elias har 50 minutter stand-up, men der er ikke rigtig nogen... Okay, der er ikke noget emne. Nej, det var sgu... Fordi jeg tænkte, nu har jeg jo lige set, Elias var ude og tale om sin... var det depression og angst? Ja. Og du lavede også en fantastisk bid. Det var første gang, jeg så dig til comedy, hvor du lavede om angst. Ja, det... Så troede jeg måske, det var det. Ja, men jeg tror, Elias havde et ret godt sæt, der hang sammen. Altså, hans havde ligesom en rød tråd. Og mit var lidt mere på det der stadie, hvor du ved, man har en masse bider. Så får man den til at passe lidt sammen, og noget stikker i alle retninger, og så har man lavet 50 minutter. Men, og det var det, jeg gerne ville, men nu vil jeg gerne prøve at lave et one-man-show, hvor jeg ligesom føler, at det er ikke fordi, der skulle være et tema, men der må godt ligesom være sådan en følelse af, at man har set noget, hvor der ligesom er en lille rød tråd. Men kan man sige, at den røde tråd i dit nye show, det er, at du er vred over et eller andet? Ja, det vil bare, min grundindstilling til verden er vel bare, at man kigger ud i vinduet og tænker, hvad foregår der? Ja. Og det er vel det, der er den røde tråd. Og det er også det her show, ikke? At når du går på scenen, så er det, du gerne vil sige, det her det er kraftigt med nederen. Jo, men på en sjov måde. Ja, ja. Det er sjovt, Brian. Det er griner. Det er griner sjovt, Brian. Vi griner meget. Der er jokes. Ja. Og hvad er temaet den her gang?
Jamen, det er jo bare, at jeg er indebrændt over ting. Altså, det første sæt ligger lidt ud med at fortælle, at jeg er blevet far, og så snakker jeg lidt om sådan... Ja, for det show hedder Indebrændt, skal jeg lige sige. Så det handler bare lidt om, sådan, at hvordan det er at blive far, og hvad for en verden, man har sat sin datter i. Og der er lidt om sådan, mit syn på feminisme og sådan nogle spændende emner. Hvad er dit syn på det? Hvad er det egentlig? Det er, at jeg ikke er feminist. Jeg synes faktisk, det er ret spændende med den bid, fordi jeg synes, jeg har ret mange bidder i showet, der grænser til det sådan... Altså, jeg står i 10 minutter og argumenterer for, hvorfor jeg synes, alle stoffer skal være lovlige og sådan noget. Men det er altid feminismebiden, hvor folk trækker sig mest og sidder og kigger på en og tænker, okay, de er bange jo, de er bange. Nu bliver det spændende. Ja. Og jeg siger ikke på noget tidspunkt, at det ikke er gode ting, der bliver sagt og sådan noget. Jeg slår bare også på feminister, fordi jeg synes, det er plat, at der skal være sådan et emne, der er helligt, hvor man bare må sidde med armen over korset og bestemme, hvad man må grine af. Men det er fandme grineren, at det er ligesom, det kan bare, det er hver aften uden undtagelse, det er der, vores stemning bliver spændende første gang. Ja. Og når vi så når ind i det der med konspirationsteorier, danske politikere og stoffer og verdens undergang, så er folk helt med, haha, det er pissegrineren. Ja, men det er ret vildt. Jeg kan også sige, at på nettet har jeg jo været del efter ting som islam og Muhammed og den slags også. Ja. Jeg har fået, skal vi sige, altså 180% mere brok og had fra feminister, fordi jeg har været efter dem, end jeg har fået fra nogle unge islamister. Er de meget mobiliseret? Ja, det må man sige. Altså, jeg er glad for, at de ikke har AK-47, fordi så ville verden være et under sted. Det kan være, at du skal prøve at lægge sådan en baggrund på en iPad op med noget mandshow. Men showet hedder Indebrændt, og du tager rundt. Og må spørge ting, hvorfor har du taget Mikkel Klintorius med rundt? Altså, jeg også mig selv om. Nå, men, ikke fordi der er noget gennem Mikkel Klintorius, men der er mange komikere, du kunne have taget med rundt, og så har du taget Mikkel af en eller anden grund. Hvad, Jeg vil gerne have en med, som jeg hygger mig sammen med, og som passer lidt til. Jeg synes, det ville være mærkeligt at have sådan en happy-go-lucky, skal vi ikke snakke om min kærestes røv i de her bukser. Fordi så, altså, jeg synes, vi overlapper lidt emnemæssigt, og nu har vi også arbejdet sammen de sidste 2 år, så folk, der kommer ind og ser showet, tror jeg, kender ham lidt. Og så nu har jeg altså også fundet ud af, at hvis jeg kunne jo godt have kørt den der gode stil og taget en helt ny med, ligesom Linda gjorde for mig, da jeg var helt ny. Men jeg tror faktisk, det er meget godt, jeg har taget en med, der har lidt erfaring, fordi nogle steder står man jo i en biografsal for 60 mennesker, og så skal der altså arbejdes lidt. Ja. Det er jo ikke det store, det her show laver sig selv tur. Det er jo sådan, det er jo stadig det første one-man-show, og det er jo ikke fordi, der er altså fuldstændig packed sal alle steder. Men ja, nu kan vi så høre, Mikkel, at du har lidt erfaring, som han siger. Jeg vil så sige, at en af grundene er også, at når man sidder sammen med dig i døgn, ikke? Ja. Så kan man godt, du ved, jeg kender dig rigtig godt, du ved, du kan virkelig histe op. Altså, du kan virkelig blive rasende over ting, du kan virkelig sidde og råbe og skrige. Jeg tror, hvis der sidder en ny komiker, der er i gang i 2 år, så vil han bare, du ved, han vil bare sidde og græde efter 4 timer, altså. Han vil nok kickstarte en eller anden vinterdepression. Altså, man vil sige, hvorfor, altså du synes nok at snakke om at skyde folk. En gang hver 30. minut nævner han folk, der skal skydes. Og det kan være, men det kan være folk, altså, vi kender, vi arbejder sammen med. Det kan være en, der ser på gaden. Det kan være en, der overhælder om. Det kan være en, der dyser. Så prøv du at køre bil i Jylland. Jeg bliver så pissesur, hver gang der kommer en. Hvad er det, men det er Jylland? Eller? Jamen, altså, bliver du det? Er det kun mig, der synes, det er skide irriterende, hver gang der kommer sådan en eller anden fucking 25-årig skaldet spade i en gammel rusten Toyota Corolla, kørende helt op i røven på en. Og så prøver man at komme ind, men der er en lastbil, og så får man bare fingeren ved siden af. Så skal jeg lige bruge 30 minutter til at sidde og råbe og skrige i min bil. Det synes jeg, det er 30 minutter, der går med, at han er fuldstændig oppe i det røde. Men noget af de 30 minutter er jo også bare, det kan også være, at jeg bare holder kæft i 14, og så starter igen, ikke? Ud af ingenting. Men du ved, der kender jeg dig så godt, at jeg arbejder sammen med dig så meget. Vi har haft så mange kampe med forskellige arbejdsgiver. Jeg har haft Sulu. Ved du nu, så du ved... Det var flot, du prøver at kamuflere det. Ja, fuck it. Ved du nu, men du ved, jeg kender dig så godt, så ved jeg, okay, der er de her faser af Nørregårds raseri. Det er det, tager kvarter. Nu er vi i den stille periode. Ja. Så det vi gør, at vi bygger lige op igen, får det ud, sådan der, og så taler vi om ned. Men nu igen. Sidder det også og lyder som om, at det kun er mig, der smelter. Ikke? Når jeg så prøver at være positiv, så er det jo dig, der smelter over et eller andet. Ja. Så vi hisser jo også hinanden op, jo. Ja. Det er jo også et problem. Ja. Hvor meget er I, tager I rundt? Jamen, nu er vi... Hvad fanden har vi været på Comedy Zoo en hel uge, så har vi været i Roskilde. Fordi det her, det udkommer i dag nemlig. Okay, jamen, for helvede, jamen på torsdag er vi i Odense, på fredag er vi i Køge, så ugen efter tror jeg kun vi er i Greve. Så tager vi ugen efter det, der er vi i Aalborg, Vejle, Silkeborg, Randers. Yeah. Og så er vi tilbage på Comedy Zoo i København i den sidste uge i oktober / første uge i november, og så er der også lige et show i Birkerød. Det er fandme godt ramt, jeg sidder med kalenderen. Er det ikke ret godt husket? Du er spot on, mand. Kæft, mand. Ja, det er sgu meget godt husket. Ja. Og jeg ryger hasse alt muligt. Ja. Kan du huske alle de butikker, hvor din bog kom ud igen? Step up, Geo. I er funny. I er fandme... I er unge komikere, I er Det var mig, der sagde det. Jeg tror, jeg ikke, at du er ikke. Men hvor er det spændt, at du er i magasinet i Odense i aften, eller hvad? Nej, torsdag. På torsdag? Ja, på torsdag.
som er, man ved jo ikke, nu ved lytterne jo ikke, hvornår det er optaget, men det her, det er tirsdag, en eller anden dato. Det er tirsdag. Ja, hvis du sidder derude, så kan det være hvilken mest tirsdag. Men når du sidder og lytter til det her i år 2015, så er det altså... Kommer det her siden, ud 30. inden torsdag? Det kommer ud i aften, så det er vel inden torsdag. Så, det er tirsdag den 3. oktober. Og er der flere billetter til magasinet? Det vil jeg garantere dig, der er. Der er rigeligt! Så hvilken dato skal det vi er, plukke? Jamen, hvad fanden er det så? Så er det den 3. dag, så er den 4. og så er den 5. torsdag den 5. oktober. Magasinet i Odense. Fredag den 6. i Køge. Det skal man ned i den grad dukke op til. Men Mikkel, du tog på den her tur, ikke? Har du tid til det? Har du ikke selv dit eget show snart? Jo, jeg holder lige en uges pause, og så laver jeg lige selv en uge på Comedy Zoo. Med din eget one-man show? Med mit eget lille one-man show. Ja. Og så skal jeg da optaget efterfølgende. Sig lige engang, hvad dit one-man show hedder, hvad det handler om. Det hedder Hvid Skyld. Og så... The White Guild, ikke? White Guild. Eller har du, eller har du bare gæld? Det er bare gæld. Jeg skylder sygt mange penge, så jeg er nødt til at lave one-man show. Nej, det er bare sådan, du ved, det er bare en lille, det er en team show, og så gør vi det sådan, at jeg får lige booket nogle andre komikere, lige kommer og hygger en halv time, 20 minutter-agtigt, og så holder vi en pause, så laver vi et show på en time, og så, det bliver skide hyggeligt, tror jeg. Det handler bare om, at det er i virkeligheden er bare en team special-agtigt, du ved, ligesom når en komiker laver sin bedste team, men så fordi jeg fandt ud af, at meget mere materiale også handler om det der med, vi har det lidt for godt, og vi har det lidt for fedt, og sådan noget, og det Så har jeg ligesom bare prøvet at dreje det lidt den retning, og få givet det sådan en rød tråd gennem det. Okay, og det er hvornår, siger du? Det er 14. til den 18. november. Okay, så vi ved, at man skal gå ud og købe Geo-spor, der hedder Hvad så nu? Ja. I butikkerne. Man kan også købe en specialudgave af den, har jeg hørt, ikke? Hvor man får en personlig hilsen. Ja, så skal man gøre det inden 9. oktober. Så, ja. Så skal man lige på mine sociale medier, og så kan man... Så er der sådan en mail, man kan sende til. Men det kan man fange på din Facebook eller sådan noget, ikke? Ja, og min Instagram. Og ja, ja. Og så skal man tage ud og se dit show, som hedder Indebrændt, ja. Martin Nørgaard, som er på tur lige nu. Og når den er overstået, så går du, Mikkel Klintorius, du er med på Indebrændt, men så går du ud og laver dit eget show og Hvid Skyld igen et par gange. Og så skal man tage et kviklån, fordi man ikke har flere penge tilbage. Jamen, så tror jeg, vi er nødt til at holde en kort pause og få noget udluftning i det her studie, og så kommer vi tilbage med nogle... Kan man købe noget af dit? Sådan noget? Det, har du ikke noget, eller hvad? Har du ikke gravet nogen skatte op i din? Jeg har tegnet en lille tegneserie, jeg kan sælge på internet. Nej, jeg har ikke... Har du overvejet at lave en tegneserie om en arkeolog? Indiana Jones? Ja, bare glem det så. Ja, okay. Den er lavet. Den er svær at slå, ikke? Det kunne være en kedelig arkeolog. Ja, det kunne det sjove, altså. Det kunne være... Jeg har fundet noget potteri. vi holder en kort pause, og så kan vi måske, hvis vi er super heldige, komme tilbage med nogle andre gæster. Tak fordi, at I er kommet. Det er tak fordi, tak fordi vi er kommet. Hey, yo. Det her kommer til at lyde som noget direkte ud af en feberdrøm. Et mareridt, men ikke et dårligt mareridt. Ikke et negativt mareridt. Et positivt mareridt, som man er super glad for at have. Så måske det mere en drøm egentlig. En rigtig dejlig drøm. Det jeg er kommet meget langt væk fra det, jeg gerne ville sige til dig, men det, jeg ville sige, det var, at Brian Mørk Show her jo er blevet til TV-program igen på C-more. Der vi har optaget 20 afsnit af Brian Mørk Show podcasten live foran et publikum til C-more, og det er vi pisseglade for. Altså helt lytbar. Alle jubler herinde, og vi holder fest hver dag, fordi det er så fedt. Vi har optaget 20 afsnit, og gæsterne har sådan nogle mennesker som Brian Lykke og Andreas Bo og Lise Bostrup og Ane Høgsberg og Nikolaj Stockholm og Jacob Wilson og Thomas Warberg og Anders Fjeldsted, og så ved jeg ikke, om jeg har glemt nogen. Det har jeg muligvis. Men i hvert fald så er det afsindigt morsomt. Det første afsnit ligger gratis på YouTube. Det skal du gå ind og kigge. Det er skægt. Og så har C-more allerede lagt de første 4 afsnit ud på deres app. Og jeg har en lille trick til dig, det er, at hvis du ikke har C-more, hvilket du burde have, så kan man bare downloade det og melde sig ind, og så får man 14 dage gratis. Så kan du se så meget, du kan nå på 14 dage. Og, skulle jeg hilse at sige, i de her binge-tider, så kan man nå ret meget på 14 dage. Så inde på C-more, Brian Mørk Show, 20 afsnit, de fedeste gæster i verden. Du burde se det. Vi morder os meget, da vi lavede det. Du kommer til at morde dig, hvis du ser det. Ha' det. Skide godt, og held og lykke med det. Hej. Jeg ved ikke, om du endnu har været inde på iTunes og lige give Brian Mørk Show en anmeldelse. Det er ikke... jeg ved godt, det er lidt besværligt, og det er lidt irriterende at skulle gøre det, men du er nok nødt til at gøre det. Fordi hvis du ikke gør det, og alle du kender, både dine venner og fjender, og bekendte, og folk du aldrig har mødt, de gør det. Hvis I ikke gør det, så er der ikke nogen, der ved, at Brian Mørk Show den eksisterer. Fordi der er sådan en hitliste derinde, og det er kun dem, der er øverst på hitlisten, som folk gider at lytte til. De gider ikke at scrolle længere ned,
For så tror de, at det er noget lort. Og vi ved jo godt, du og jeg ved godt, at det her det ikke er noget lort. Men det ved de ikke. Så hvis du går ind og laver en anmeldelse inde på iTunes, bare giver så mange stjerner, du overhovedet kan, og roser den til skyerne, så kommer den højere på hitlisten, og så er der flere mennesker, der lytter. Og det vil vi gerne have, fordi at, ellers er der ikke nogen, der lytter, og det gider vi ikke at have. Så tak. Og hvis du allerede har gjort det, så, du ved, så er du muligvis min bedste ven, og jeg elsker dig meget højt af hele mit hjerte. Tak for det. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg har lige haft besøg af tre fremragende komikere, og det har du sikkert hørt, for du har hørt første halvdel. Altså, hvorfor starte en podcast i midten, det forstår jeg ikke. Men det var Geo, det var Mikkel Klintorius, og det var Martin Nørgaard. Jeg vil godt lige, inden jeg går, ja? Vil godt lige noget at sige. Jeg glemte den hele uge af min tur. Nå, hvad er det for en uge? Det er vigtigt at finde. Det er den uge, det er faktisk, den kom lige imellem. Ikke? Det er i næste uge, der er vi Horsens, Esbjerg, og så er vi Næstved. Det må jeg ikke glemme, der er selv fra, og så er vi Ballerup om lørdagen. Okay, det skal man så, hvis man... Det var bare det, så nu... Og der kører asfaltveje til alle de byer, som man kan komme til dem, uden problemer. Jeg ved ikke med dem i Jylland, men... Om jeg har været i Jylland, der er så bare. Men okay. Tak for det. Ja, ha' det godt, du. Vi ses, for jeg har fået et par spændende nye gæster. Geo, du er her jo stadigvæk, heldigvis. Ja, jeg bliver lige hængende. Og det er jeg glad for vi har nogle helt nye gæster, som jeg aldrig har mødt før. Og dem glæder jeg mig meget til at snakke om. Det eneste, jeg ved om de her to fyre, det er, at, jeg ved, at de har åbnet en zoologisk have. Og velkommen til jer to. Tak. Skal vi starte med at få jeres navne? Det kan du godt. Ja, hvad er jeres navne? Styr starter. Hedder du Styr starterst? Nej, hvis vi styr starter. Jeg hedder Kongo Larsson. Kongo Larsson? Er det med K eller C? Det er C, selvfølgelig. Kongo Larsson. Det andet giver ikke nogen mening. Carsten. Så det er Kongo og Carsten. Hvad hedder du efter Amazon? Carsten Larsson. Carsten Larsson. Kongo Larsson? Larsson. Larsson, så det er ikke... Og du hedder Larsen? Ja. Okay. Det bliver vi tit spurgt om. Det er ikke noget... Det er fordi, at vi er halvbrødre, og du har en svensk mor, så var det Larsson. Jeg har en dansk mor. Og Larsen. Men I har den samme far? Vi har den samme far. Er der en grund til, at I ikke fik hans efternavn? Det var grimt. Ja. Hvad hedder hans efternavn? Hyldemeier. Klintorius. Hyldemeier Klintorius. Det er et pudsigt navn, vil jeg sige. Hvad hedder jeres zoologisk have? Den hedder Kongo og Carstens Top Fjong Zoologisk Have. Aha. Hvor ligger den henne? Lidt uden for Valby Bakke. Lidt uden for? Det er jo ikke ret langt fra den officielle Københavns Zoo. Nej, det skaber også en del problemer. Der er lidt forvirring omkring, det kan man godt sige. Men vi tænkte ligesom, der var noget marketing-wise i, at når der ligesom er udsolgt i zoologisk have, så de kunder, der ikke kan komme ind der, kommer ligesom ned til os. Ja, det er måske meget godt, fordi nu er jeg jo familiefar, Geo, du er familiefar. Ja. Når man skal i zoologisk have, så kan det nogle gange være et mareridt. Altså, ja. Der er nogle gange, hvor man fortryder, man har taget derind. Og vil man så ikke ønske... Hvor lang tid har den ligget der? Jeg synes ikke, jeg har hørt om. Det er 14 dage. 14 dage, okay. Og I lige startede 14 dage. Ja, ja. Hvordan opstår sådan en tanke? Jamen, du kigger ud i haven, ikke, og konstaterer. Der er der mange dyr derude. Ja, du har mange dyr i din have? Ja. Hvad er det for nogle dyr, for eksempel? Hvad er det for nogle? Du siger mange dyr, for jeg ved... Det kan være gråspurve, musvitter. Det kan være, der er en due engang imellem. Der er også en del myre. Orme. Orme har vi mange. Snegle er der også. Ja. Ret meget fra myre. Også myre, som du sagde. Ja. Nogle gange har vi en kat, der kommer lidt forbi. Ja, det er ikke vores. Nej. Men det er bare hjemme. Så har I, bor I sammen? To halvbrødre, der bor sammen? Ja, ja. Det kan man godt sige. Vi har et halvt hus hver. Det er så, at vi deler et hus. Ja. Det er lidt problematisk, fordi at, vi har valgt at dele op på den måde, at det ikke er over- og underetage, men du ved, vi ligesom har tegnet en stiplet linje i hvert rum. Ja, og du har trappen siden, så jeg har fået en lille rebstige ud af vinduet. Han har så fået toiletsiden af badeværelset. Ja. Jeg har badekar. jeg er svært ved at, ligesom at se, hvor gammel I er. Hvor gammel er I, må man svare med? Jamen, jeg er 22. Jeg er 63. Ja. Så er du lidt ældre. Lidt. Hvor gammel er du, sådan en efternøgler, kan man sige? Hvor gammel var din far, da han fik dig, så? Da han fik mig? Ja, for der havde han jo allerede en søn på... Der var han 102. Hold da kæft. Ja. Han nåede lige at få dig? Ja. Han døde faktisk under undfangelsen. Ja. Nej, hvor er det vildt. Så det er som hans livsenergi er gået over i dig og har skabt dig? Der var en form for hjertestop lige sekundet, hvor han ligesom giver det sidste stykke liv fra sig. Det er som om, at jeg, som man siger også, jeg lever videre i ham. Mm-hmm. Han skal også høre meget for det. Ja, han er lidt min Tyrion Lannister, ikke? Ja. Altså, han har dræbt min far. Mm. Ja, teknisk set var det jo hans mor, der dræbte din far, ikke? Ja, det kan man sige. Ja. Men jeg kan ikke... Ja, det har du selvfølgelig ret i. Men jeg skal prøve at komme tilbage til Kongo og Carstens Zoo. Ja. Den ligger ikke langt fra
Københavns Zoo. Nej, det gør den ikke. Det gør den ikke. Det gør den ikke, nej. Og det, synes jeg, man siger, en fordel, hvis der er lang kø i Københavns Zoo, så kan man smutte ud i Carsten og Kongos, eller Kongo og Carstens Zoo. Præcis. Hvor, hvor mange dyr har I i Kongo og Carstens Zoo? Jamen, der er nok en 4-5 millioner. Hold da kæft. Det er jo langt flere, end der er i den anden. Og så nogle dage er der ikke rigtig nogen. Nej, nej. Det er sådan lidt... Det er op og ned, ikke? Vi ikke det er svært at holde styr på. Men det er mange, myrer, ikke? Ja, I har myrer, men det har de også i den anden zoologiske have. Nej, det har de faktisk ikke. Det har de ikke, nej. Der er ikke nogen myrer i den Københavns zoologiske have? Nej. Deres myreslure er død. Jeg sagde ikke myreslure. Nej, men der er ikke, myresluren kan ikke leve et sted, hvor der ikke er myrer. Når den er død og sult, simpelthen. Ja, den er død og sult. Aha. Hvad ville drømmescenariet være, hvis I fik et samarbejde op og køre med den nye, eller den gamle zoo? Det er vi ikke interesseret i. Nej. Det ved jeg ikke. Eller måske er det. Vi har ikke tænkt over det. Det er først nu, det bliver præsenteret, den idé. Jeg nåede lige at hilse på den og tænkte, det kunne da være, men jeg kan godt høre, når du siger det på den måde. Men du kan spørge dig, Gio. Hvad tænker du? Jamen, jeg tænker da bare, at man kunne udveksle dyr eller sådan noget. Nå, avlsprogrammer og den slags. Ja. Ja. Hvad er jeres store attraktion? Hvad kommer folk for at se? Ja, det er også avlsprogrammer jo. Ja. Altså, kommer, myre, der knipper, det vil man køre langt for, ikke? Vi kunne godt lave sådan en deal med, at hver gang dyrene i Københavns Zoologisk Have, de skulle bolle, så kunne de komme over og gøre det hos os. Det var det primære mål. En slags luder og zoologisk have. Et drive-in dyrebordel. Man kan sige, det skal de jo alligevel, og så når dyrepasseren lige ser, okay, der er lidt bagtik og wow-wow stemning der, sendt dem over til os, ikke? Det er fagsprog. Bagtik og wow-wow, det siger man egentlig for at zoologi. Det er latin. Aha. Det betyder... Knip mig din skøre af. Og hvad er I uddannet som, siden I har fået? Jeg har ikke nogen uddannelse overhovedet. Jeg er elektriker. Du er en helt ung, nyuddannet elektriker. Ja. Hvad har du så levet af i de 66 år, før I startede den her zoologiske have? Arven fra min far. Nå, du fik arven? Ja. Hvordan kan det være, at du var kun med dig, der fik den arven? Det var fordi, det ikke var mig, der slog mig ihjel, jo. Nå, okay. Hvor mange penge drejede det så? 24.000. Så du har levet i 66 år på 24.000 kroner? Ja, det kan jeg godt lade sig gøre. Det vil jeg sige, det kan det ikke, men... det kommer an på, hvor mange... Men jeg vil nødt til dig imod, jo. Nej, det skal du ikke. Og så har I arvet din fars hus, gætter jeg på, ikke? Nej, det var et, vi købte. Ja. Da Mikkel blev færdigudlært. Mikkel kalder han nu, at han hedder Carsten. Hvorfor kalder du ham Mikkel? Det ved jeg, det er fordi... Ja, hvor kommer det fra? Ja. Det er sådan en joke, vi har. Mm-hmm. Hvad er det for en joke? Det er fordi, vi nogle gange, da vi sidder derhjemme i vores opstiblede hus, så laver vi sådan en liste over de grimmeste drengenavne i Danmark. Og der har Mikkel bare toppet de sidste 5 år. Og hvad kalder du... Kongo. Hvad kalder du Kongo, Larsen? Hvis det skal være fræk. Hvis det skal være fræk? Ja. Så kalder man Kongo Penge. Kongo Penge, simpelthen? Kongo Penge. Hvorfor er det en sviner? Det lyder som en stor svaber. Ja, det er det også. Nej. Men du tænker, mænd med store svaber, det er bare nederen. Det er det værste, simpelthen kan være. Ja, det vil jeg sige. Mm. Det er jo hver præference. Ja, det vil jeg nok. Men vi kom ikke rigtig frem til... Det var fordi, da jeg var lille i folkeskolen, så blev jeg kaldt ham en lille pæk, og det troede jeg var en kompliment. Og så har jeg ligesom holdt fast i det. Ja. Ja. Hvad koster det at komme ind i jeres zoologiske have? Hvad vil du give? Er det siger jeres billetlue-dame? Yes. Hvad koster det? Har I en billetlue-dame? Hun siger, det er Carsten i en baryg, ikke? Ja. Det er ikke så meget, som jeg siger ikke. Jeg siger ikke, hvad vil du give? Hvad har du? Hvad har du? Hvad har du på dig? Mm-hmm. Og hvad har folk så på dig? Det er jo noget med at lure, ligesom. Hvor meget skriger dine unger? Hvor desperat er de for at se et dyr, der knipper? Og så siger, okay, den der 500 lastet stikker op i din tegndreng. Den snupper vi, ikke? Mm-hmm. Så lover vi, det er sjovt. Nogle gange, så kan vi ikke få de dyr der. Så må vi jo trække girafkostymer. Ja, det er vi heller ikke pleje for. Hvordan rangerer I på Trustpilot? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg vil sige, helt op i succes, så er der dårlig stemning. Nå, ja. Trustpilot. Ja, det er det rigtigt? Generelt på internettet omkring vores foretagende. Kan man, men Trustpilot, det er sådan, man lige kan tjekke på sin telefon, kan man ikke det? Ja. Kan I ikke lige åbne jeres telefoner, og så lige læse op fra Trustpilot, og fortælle om bare en anmeldelse hver, måske? Vil du ikke gøre det? Jo. Jeg er ikke så god til det der med smartphones. Der er en her, der skriver, at det er det mest horrible, hun nogensinde har været vidne til. Mm-hmm. Og de to æselkostymer var ikke engang den rigtige farve. Og det altså, skriver hun, at der er en politianmeldelse på vej. Mm-hmm. Ja. Og at hun gerne vil have sine penge tilbage. Læg den i bunken, du. Ja. Så sad der simpelthen en dame i billetluen i æselkostymet. Nej, det var mig i peruk med peruk på. Ja. Og så havde vi ligesom lovet, at der kommer nogle fede æsler, og de kommer til at lave et fedt show. Og så havde vi ikke nogen æsler, men folk gjorde ligesom betalelse til mig, hvad gør man, der er dårlig stemning. Og så
så finder vi et godt, godt lærer en art. Ja. Vikler Martin Nørgaard ind i det? Det er en, Martin Nørgaard, komikeren Martin Nørgaard. Martin Nørgaard, vi har booket ham. Er det ikke? Jeg har hørt rygter om. Vi skulle have noget stand-up. Ja. Jeg har hørt rygter om, at det er det. Vi ringer til et bookingselskab, der hedder FBI, og siger, at vi har brug for noget underholdning. Du hørte rygter, siger du, Gio? Jamen, jeg har bare hørt rygter om, at Martin Nørgaard har mig booket som æsel. At han vil gøre alt. Det er også rent. Og få virkelig små penge. Ja, jamen, det kostede os. Det var sgu ret billigt. Det kostede os 65.000. Så tog bookingfirmaet så 90% i provision. De tog faktisk 105%. De tog faktisk 105%. Han skulle betale. Ja, han skulle betale for at få lov til at optræde der. Ja. Hvorfor gør han det? Altså? Ja, han er idiot jo. Det kan man jo se med det samme, han kommer. Han er jo fuldstændig savnende spade, ikke? Men altså, han bliver så svøbt ind i det her grå lærred. Ja. Og for det første vil jeg sige, jeg troede, at det æsler var grå, faktisk. Men hende dame, der klagede, hun synes, at det var en forkert farve. Mor er farveblind, ikke? Ja, fuck. Det er jo folk på nettet, de klager, de ved ikke, hvad de snakker om. Nej. Men hvad gik showet så ud på? Hvad var der var så horribelt? Ja, så ruller vi ham ind i det her gardin, altså, ikke? Tegner vi et par store æselpatter på, så kan man ikke gøre ind i det. Og så skal han sådan set bare spankulere rundt og sige som en æsel, men det kan han ikke finde ud af, vel? Nej. Men kan det have noget at gøre med, at elektrikeren, hvad du hed? Carsten Larsen. Carsten, og så Kongo, ikke? Du folder Martin Nørgaard, komikeren, ind i et gråt lærred, og så kommer du og siger, at du folder ham ind i et gråt gardin. Kan det måske også spille ind, at det måske ikke var farven, der generede hende? Nå, men altså... Arh, det ved jeg ikke, Jeg synes sgu, du var ud med at kostyme til sidst, og de æselpatter, du skulle tegne meget godt. Ja. Der var ikke nogen, der kunne se forskel. Nej. Jeg vil så sige, du ved, da vi kommer til fodringsdelen af showet, der bliver dårlig stemning. Nå, hvad sker der ved fodring? Hvad fodrer I Martin Nørgaard æslet med? Vi fodrer ikke Martin Nørgaard med æslet. Vi prøver at fodre Martin Nørgaard til en løve. Ja. Men, og det er så der, han bliver pissehysterisk, ikke? Ja. Og vi siger, du har fået 65.000, du har æselpatter. Hvad vil du gøre? Var det så en rigtig løve, eller var det en anden komiker, I havde bakket? Nå, du var en rigtig løve. Vi kan godt se showholder, ikke? Så vi tager Martin Nørgaard, han kan ikke få luft i det lærrede der, han er allerede... Prøv at stoppe en gang. Ja. I kan også se showet i går, og så hele showet, det her specielle show, det var meningen, at det bare var et æsel, der gik rundt. Vi bliver inspireret, du ved, nogle gange så... Jamen, vi troede folk, der ville betale penge for at se dyr, de er jo retarderet jo. Det skal blive vildere, ikke? Ja. Du ved, nogle gange så bliver man fanget en spiral af, det bliver vildere. Jamen, jeg tror også... Der ender vi. Der slæber vi så vores pakmaché-æsel. Martin Nørgaard ud. Vi trækker publikum med. Der er ikke så mange, der med. De fleste er gået. Der er og vi er jo nødt til, for at redde ham, så er vi jo nødt til at sætte strøm til løven, ikke? Det er jo det eneste, vi kan finde ud af. Ja. Vi har jo et stort kabel ud af huset, der bare ligger med strøm så, på, fordi han er så, en dårlig elektriker. Så vi slæber ham ind i zoologisk have. Kommer ind til løveburet. Vi får... vi har ikke betalt en træk. Vi får slået de diverse dyrepassere af vejen. Ja. De diverse dyrepassere? Ja, du må jo... De siger noget med, at man ikke må have fanget en mand og kastet ind til løverne. Ja, og det er vores løver, sådan noget, siger. Og det, ja, de siger ting. Og du, der er vi så lodret uenige. Ja. Så der er noget håndgemæng. Ja, det er der altså. Men vi får så til sidst afsluttet showet på rigtig fin vis. Og man kan sige, det gik jo meget godt for Martin Nørgaard. Han har jo lige været her i studiet. Men han så ikke ud til at tage så meget skade. Nej. Han har sgu også prøvet så meget lort. Altså. Ja, man kunne godt mærke, der var selvfølgelig lidt tension mellem os og ham. Men, må jeg spørge, hvor stor er jeres zoologiske have? Fordi den officielle store københavnske zoologiske have er jo et ret stort sted, rent fysisk. Hvor meget plads har I? Det varierer ligesom ud fra, hvor mange biler der er på parkeringspladsen. Der er en parkeringsplads? Ja, det er haven, ikke? Det kan køre om i haven og holde. Så det er bare hjemme hos jer? Ja. Jamen, det er jo der, den er. Når zoologiske have er bare jeres baghave? Ja. Nå. Det er faktisk, nu jeg forstår det. Nu ser vi vores. Ja. Det er et stykke græs. Hvor der også er noget sandkasse og lejp. Det er noget, kommunen har. Men jeg vil sige, det er det offentlige. Der er ikke nogen, der stopper os endnu. Nej. Har I en business plan med zoologisk have? Ja, vi skal bare tjene sygt mange penge, tror jeg. Bare dollars. Vi skal bare skajs, mand. Jamen har I en... Det er jo et godt spørgsmål, at give stiller. Hvad er jeres mål? Hvad skal I om et år eller om tre år? Meget skal I så have ind? Altså, jeg tænker, vores mål er, du ved, fordi at der er jo det, vi har set det der med. Du ved, der er zoologisk have, ikke? De har en ting med, du ved, de sender dyr rundt over hele verden, ikke? Du ved, de bytter dyr. Ja, det er altså avlsprogram, ja, som det igen, er avlsprogram. Bytte dyr.
Og du ved, hvis de lige pludselig, du ved, hvis man lige pludselig får en, du kan få en giraf fra Kambodja, hvorfor ikke fylde den med kokain? Ja. Oh. Du ved, har du nogensinde hørt om nogen, der har renset en giraf i røven? Nej. Nej. Det tror jeg aldrig, du har. Det tror jeg ikke, du har. Det tror jeg ikke, du har. Nå, så man kan bruge dem som en form for, nej, så de kurerer, kan man sige. De kurerer. Ja. De er ikke altid lige begrænset for det, men på anden side, du kan være stensikker på, hvis du har en løve, der er kraft, men ikke nogen fra det danske skattevæsen, der har lyst til at stikke hånden ind i røven på en levende løve. Jamen, det kan jeg godt se den ene vej. Jeg kan også se, hvorfor man i Danmark kan smule stoffer fra varme lande, men hvad skulle Kambodja og Colombia være interesseret? Hvad er det, I smugler fra Danmark til de lande crystal oppe meth. I dyr? Vi laver crystal meth også. Men det kan de vel gøre selv der i de lande? Nej, ikke Nej. Så godt som vi kan. Nå, okay, så I har også et lab? Du skal tænke på, at jeg er elektriker. Mm. Crystal meth handler jo basically bare om at sætte strøm til kokain, ikke? Og det ved jeg ikke, jeg ikke selv... Du fylder et badekar med kokain, så 2 liter vand, og så bare strøm den anden over. Og så... og så bagepulver. Ja. Strøm den anden over. Strøm den anden over, ja. Det er vigtigt. Og det var slet ikke klar overhovedet, faktisk. Nå, men så må det tjene, altså... Ja, det løber meget godt rundt på den måde. Og så kan man jo også altid udvide... Altså, zoologisk haver begår tit den fejl, at de udvider sådan... ligesom i stueplan, ikke? Der er jo ikke noget vejen for at bygge opad. Du kan jo godt have 40 etager. Men hvor mange etager er det, I har? Lige nu kun én. I har stueetage, ikke? Vi har kun haven jo, men vi kan jo bygge ovenpå. Men jeg vil sige, så har vi ligesom vores fugle afdeling op på taget. I har en voliere deroppe? Det er en tagterrad, det er tag, og så nogle gange er der en måge, der kommer forbi og ligger på. Så kan man komme og se en måge, ikke? Ja. Det vil jeg sige, det der er udmærket. Men nu har vi også opdaget, at det er jo ikke zoologisk have, der egentlig er jeres rigtige forretning. Altså, det er jo... Og det er det jo. Det er jo en dansk udgave af... Hvis politiet spørger, så er det jo nok den zoologiske have. Du får ikke et CVR-nummer, hvis du siger, du laver crystal meth i et badekar, vel? Ej, det er muligt, men det er først nu går det op for mig, at det her det er jo kriminelt, det I sidder og laver. Ikke? Det er jo voldsomt kriminelt. Altså, men prøv nu at høre. Lyttede du ikke til... Altså, du ved, alt er jo relativt, ikke, Brian? Ja. Det tror jeg ikke, at alting er, faktisk. Jeg tror, der er nogle ting, som... Men du mener ikke, det er kriminelt at få en komiker til en løve, eller hvad? Er det kriminelt at lave crystal meth, mens du har en sidekæft som zoologisk haveejer? Jeg er ikke sikker. Jeg er ikke advokat, men det tror jeg næsten er jo... Man kan så ikke lade være, at man sidder og udtaler noget, der går ind og skider. Da I bookede Martin Nørgaard, komikeren, Martin Nørgaard, og gennem bookingbyrået FBI, hvordan betalte I det? Var det sådan med bankoverførelse? Chefen derinde, Peter Allen, han greb telefonen og sagde, jeg skal bare have et badekar fyldt med crystal meth. Er det rigtigt? Ja. Okay. Men et badekar fyldt med crystal meth er vel mere værd end de, hvad var det, I sagde, 60.000? Ja, men ja, på gade, ikke for os, vel, vi kan jo lave det. Men crystal meth, nu er jeg jo ikke så meget enig i det her. Er det, han er rapper, eller hvad? Ja. Så I sælger simpelthen rapper. Vi kan lave rapper. Rapperen crystal meth. Rapperen crystal meth, har vi lavet i vores badkar. Jeg har aldrig hørt noget af det musik, rapperen crystal meth har lavet. Det er også fucked up. Er det dårlig musik? Nej, det er bare fucked up. Det stikker af. Han har optaget det i badkar. Det er helt skudt. Med strøm til. Ja. Det er virkelig bare... Det er som at tabe en føntør nede i dit badekar, ikke? Ja. De lyder, der kommer der, det er dem, han har optaget. Mm. Så altså, rapper han indover. Hvad er det for nogle raps, han er? Hvad? Kan I titlerne på nogle af hans numre? Ja, det er sådan noget... Dø, girafsvin, dø. Dø, girafsvin, dø. Ja. Min mor sælger karklud for at overleve. Sådan noget. Og det er hans 2 største hits. Det er af de største. Min mor sælger karklud for at overleve. Featuring Kanye West. Ja. Jeg vil... Altså, give min højre arm for at høre bare lidt af det rap. Det? Ja, så skal vi have ham i studiet. Du kan da lave en... Jeg er næsten sikker på, Kæresten, at du er i stand til at lave en form for beatbox. Det tror jeg måske godt, ikke han. Kan du det? Det tror jeg godt, ikke han. Jeg kan godt lægge studiet ned med et par beats. Fordi jeg vil sige, jeg vil, og lytterne vil være meget glade for at høre. Jeg synes bare ikke, det gør ham... Altså, jeg kan godt prøve at gengive noget af det, bare han sidder... Bare et enkelt vers af rapperen Crystal Meth's største hit, min mor sætter karklud for. Ja, det, okay, vi har hørt det så mange gange. Enten det, eller I lige finder det på Spotify. Ja, men okay, så synes jeg næsten hellere, vi skal gengive det. Ja. Ja. Jamen, det vil jeg gerne høre. Okay, skal jeg lægge det ned med... Jamen, så kom en beat. Ej, det er sprøjt, ikke? Okay. Hey, nu er spillet ud. Min mor lever af at sælge karklud, for hun er også luder. Og hun bor i mudder til knæene, og hun har ingen arme. Hendes mand hedder Arne. Waka, waka, waka. Syg stil, crystal meth. Strøm til min badekar, Megadeth. Yeah. Wow. Ja, det er sådan noget. Hold da kæft. Ja, det er sådan noget. Ja.
Det havde du ikke regnet med at blive. Nej, det havde jeg ikke regnet med. Men jeg er glad for. Men det er også nogenlunde sådan, det lyder en ting. Det er faktisk mig, der er Crystal Meth. Nej, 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 nu stopper den. Ja, det vi kører lidt sådan en, du ved, en gulddreng-ting med, jeg vil ikke have sagt det, vel? Før det bliver rigtig stort. Men det er, nu er det blevet rigtig stort. Det er så fik du den nyhed i din podcast, og det var, vi har selvfølgelig håbet, at Kongo Larsson er rapperen Crystal Meth. Oh, det er noget af et scoop, så folk skal tage deres notesblok ud. Det er lidt irriterende, at vi kommer til at sige det nu, fordi nu kan vi ikke komme igennem den hårde journalist, der står. Nej, vi vil afsløre det i Royal Arena her. Til koncerten, ikke? Er I booket? Ja, ja. Alle kan booke Royal Arena. Hvornår skal I, hvornår er I Royal Arena? Jamen, det skulle være her på fredag. På fredag er rapperen Crystal Meth, alias Kongo Larsson. Ja. Og du er så, er du fast med rundt som human beatboxer? Han er jo tekniker, sindtekniker, ikke? Ja. Vi er også alle dyrene med. Ja, tekniker og billetlue, mand. Ja. Skråstrej kvinde. Hvor mange billetter har I solgt indtil videre, hvis det er allerede på fredag? 43. Hvor mange kan der være i Royal Arena? Det er et stort sted, ikke? Jeg tror faktisk, der kan være 15.000. Ja, noget den stil. Så I mangler stadig at sætte et par stykker? Det kommer an på, hvad succeskriteriet er for din koncert, ikke? Jeg vil sige, ja, man kan godt hænge, man kan godt skærme af. Og vi kan jo bare fylde op, vi kan jo bare fylde op med dyr ned bagfra, ikke? Ja. Så det ser fyldt ud. Ja, altså, har millioner hvis man, af dyr. Hvis man, at det er selvfølgelig en stor udgift i gardiner, men man kan faktisk godt skærme af, så der kun er plads til 80 mennesker. Det er dog en meget stor scene. Ja. Og, så, og en meget smalt område. Jamen så lad os da plukke det. Altså nu på fredag, rapperen Crystal Meth og hans scenetekniker Carsten Larsson i Royal Arena. Ja. Hvad hedder turnéen? Er det en turné eller bare enkelt fjord? Luk røven lyder og dø-tur. Luk røven lyder og dø-tur. Ja. Og det skal rundt i hele landet? Nej, bare Royal Arena. Bare en koncert i Vi gider ikke Jylland. Nej. Fuck de bønder, mand. Ja. Hvordan føles det for dig? Giver du fra Jylland, jo? Ja, det gør ondt, fordi jeg kunne da vildt godt tænke mig at se Crystal Meth i Aalborghallen. Men det kommer ikke til at ske, kan jeg fornemme. Arh, skal lige sælges lidt mere til Royal Arena, ikke? Så kan vi overveje det. Ja. Ja, indtil videre regner vi med et bravende underskud. Ja. Ja. Men det er jo ikke altid pengene, man skal gøre ting. Nej, det er nemlig det. Man skal gøre det, fordi man ikke kan lade være. Ja, og det her, det er kunst, ikke? Det er kunsten, der er vigtigt. Hvor meget giver man for at lege Royal Arena? Det er vel 250.000, ikke? Ja. Oh, det er også mange penge. Ja. Men vi regner måske med... Men så sætter du bare billetprisen op efter, du ved. Altså, jeg solgte 43 billetter indtil videre. Ja. Og hvad har det kostet så? Hvad koster en billet? Jamen, så koster det... Ja, sådan noget. 7.500. Det er, hvor meget har du? Men så får du også alt det Crystal Meth, du overhovedet kan suge, ikke? Altså rap. Nej, nej, det er jo et spil. Det er jo også et stof. Det er jo både... Men så I har 43 solgte billetter. Ja. Til 7.000 kroner. Men det må betyde, at det må også være samfundets spidser, der har købt de billeder. Det er det. Hvem kan man så regne med at møde det i publikum? Lars Seier Christensen, ikke? Og det er Buber, og det er det er alle fra Aqua. Basim kommer. Alle fire fra Aqua. Ja, og Basim. Basim har råd til at købe billetter til 7.000. Ja, dronningen kommer. Dronningen af Danmark? Dronningen af Danmark. Anders Fogh kommer. Anders Fogh kommer. Han, vi er ikke helt... Vi er stadig i forhandlingsprocessen, men det kan være... I er nødt til at forhandle med ham? Nej, men det kan nemlig være, at han lige kommer og smider et rim eller to. Ja. Når han gæster lige scenen en gang. Mm-hmm. Det er sgu ret vildt. Så kommer... Et scoop. Ja. Så hvad, kommer... Jeg kan ikke engang huske, om han er der kommer. Han er Vibeke Holst. Ja, det er Helle kommer. Hvad er det, kaldet Sjælle? Nej, hende er forfatter. Nå, okay, ja. Det tog jeg fejl. Nå, men det er meget interessant, synes jeg. Mette Lisby kommer også. Jamen, jeg har ikke brug for at høre alle tre før. Det var bare, jeg vil have nogle eksempler. Vi kan godt nævne. Bare væk. Jeg vil bare bruge nogle eksempler. Så, jamen, lad os sige det. Det lyder måske, som om vi bare nævner random navne. Ja, men det gør vi ikke. Nej, det gør vi ikke. Jeg er glad for, at I to er kommet. Vi er ved at løbe lidt smule tør for tid, så man kan sige, hvis man skal ud og opleve noget her i det næste stykke tid, så kan man tage i Royal Arena på fredag og høre Crystal Meth. Muligvis med gæsteoptræden af Anders Fogh. Rappe. I hvert fald sit gode hit, Min mor sætter kakke ud for at overleve. Det er faktisk min hit. Ja. Nikolaj Kopernik, du skriver. Eller man kan tage, hvorhen er det på torsdag, at hvor var det nu Martin Nørgaard og Mikkel Klintorius optrådte her? Han kommer ud i den der have der, vi har. Nej, hvor var det her? Magasinet i Odense? Magasinet i Odense, det var på torsdag, var det ikke det? På den 5. oktober, ikke? Ja, og så kan man jo også tage ud og købe din bog, Geo, i hvilken som helst butik. Også 5. oktober. Også, man kan gøre det 5. oktober, men man behøver sikkert vente til den 5. oktober. Man kan gøre det nu, men man kan også gøre det dagen efter. Ja. Bare man gør det, det er sådan set det vigtigste. Ja. Det er vel det, jeg tror, det er også... Men det vigtigste er Royal Arena på fredag. Royal Arena på fredag med Crystal Meth. Ham fra Hummel der. Er det rigtigt? Ja. Hvad der var han? Sanka kommer også.
Så tror jeg, jeg vil sige tak for den her gang. Tak til dig, Geo. Du gad at blive hængende. Fordi jeg måtte overvære det her. Tak til Martin Nørgaard og Mikkel Klintorius, der var med tidligere. Og tak til Kongo Larsson og Carsten Larsen. Eller skal vi sige Crystal Meth og sceneteknikeren. Ja, det må vi heller. Det tror jeg er det bedste bud. Og tak for den gang. Tak fordi I gad at komme. Det var så lidt. Kan I have det godt. I lige måde.